Altså, vi elsker Copenhagen Light Festival. Copenhagen Light Festival er et fantastisk indslag. Så gør det jo også noget ved de steder, man kender, fordi de kommer til at se anderledes ud, når der pludselig er lys på en anden måde. Så synes jeg også, det er sjovt, at det er nogle forskellige installationer fra år til år, som netop gør noget forskelligt ved de steder, man går. Copenhagen Light Festival skaber nogle virkelig smukke værker herude på Vester Kirkegård, som det er en fornøjelse at gå og kigge på. Den bliver lyst op, og der sker noget andet og noget smukt herude. Well, I think it's a big opportunity to share the artwork international and in a city like Copenhagen. People have the opportunity to see the installation, to walk in the artwork. So yeah, I think it's very, very cool. Jeg synes, det er en fantastisk festival. Det er jeg synes, lige siden den startede op, hvor man kørte rundt i byen og siger, hvad fanden er det, der er lige blevet sat op? Hvorfor er der lys, ikke? Der vidste man ikke, der var noget, der hed Copenhagen Lights Festival. Copenhagen Light Festival brings a lot to Copenhagen, and the art pieces throughout the city is a gift for the people that lives here in Copenhagen and also the tourists that's visiting. So it brings a lot of joy and debate, discussions and fantasy. So yeah, it brings a lot and we appreciate it. Der er en stor diversitet, og der er en god stemning, og det kommer ud til mange forskellige mennesker. Jeg synes, det er super hyggeligt. Det er dejligt at gå rundt herinde og se byen på en anden måde, end man er vant til. Jeg elsker fænomenet at gøre februar til en lysende og lidt sjovere måned. Vi synes, det er fantastisk. Vi kommer år efter år.